Hårfjerning er en af de mest efterspurgte behandlinger på klinikker i dag. Vi er stolte af at kunne præsentere Primelase HR, som kombinerer tre bølgelængder i et håndtag. Det område, som ønskes behandlet, tjekkes og eventuelle modermærker dækkes med en hvid eyeliner. Primelase HR er en ny generation af laserhårfjerning, som er udviklet med de nyeste laserteknologier for den bedste og mest sikre behandling til alle hårtyper. Maskinens brugerflade gør det sikkert og nemt at vælge den korrekte bølgelængde til behandling af alle kunder. I et og samme håndtag vælges mellem 755, 810 eller 1060 nanometer for sikker behandling. Primelase kan behandle alle hår- og hudtyper med maksimal effektivitet og et garanteret resultat. Med det tidssparende Dynamic Mode kan man behandle en hel ryg på ingen tid. Crystal Freeze garanterer en konstant temperatur på 5 grader. Derfor tillader Primelase et arbejde med både stor spot size og høj power med maksimal sikkerhed. Derfor skal du vælge Primelase. Behandler alle hud- og hårtyper, Extreme Power, Prime Results, Highest Safety. Tilbyd altid dine kunder det bedste.